Til sæson 2011 kommer Kabe med rigtig mange nyheder. Faktisk kommer der 5 nye grundrids. Mange af de eksisterende modeller har også fået en opdatering, men her skal vi kigge på nogle af nyhederne. Udvendigt er den mest markante nyhed, at Kabe nu kan levere alle Royal-modeller med glatte aluplader på campingvognens sider. Desuden er der kommet mini-heki i alle tagluer, nye alufælge og et nyt bredt køkkenvindue. En af Kabes nyheder i 2011 er Kabe Royal 520 XL. Den er traditionelt indrettet med fransk seng og rundsædegruppe, men er fyldt med masser af spændende detaljer. For eksempel er der foldbar brusevæg på badeværelset, så man kan tage bad uden at sjaske hele badeværelset til med vand. Køkkenet i Royal 520 XL er i en klasse for sig selv. I 2011 er køkkenet i alle Kabe-modeller blevet forbedret. Blandt andet kan nævnes ny vask med afdækning i laminat og nyt blandingsbatteri. På væggen omkring køkkenvinduet er der nu plexiglas med indirekte belysning. Det er super flot og meget rengøringsvenligt. Skufferne er fortsat med soft close, og så er der kommet nye komfurer. I alle Kabe Royals her i 2011 er der kommet nyt komfur. Og det er med ovn og med grill. Og rigtig lækkert med 4 store gasblus. I Ædelstensserien er der også nyt komfur. Her er det nedfældet i bordpladen og har 3 blus på række. Der er gjort meget ud af belysningen i alle Kabes 2011-modeller. Der er LED-belysning i alle lamper, dog undtaget sengelamper og garderobeskab. Der er nye loftslamper, og i klædeskabet er der også kommet ny belysning. I den her Kabe er der virkelig tænkt på detaljerne. I skal lige prøve at kigge ind i klædeskabet. Prøv lige at se. Lys i bøjlestangen. Det har jeg altså godt nok aldrig set før. Det er smart. Kabe Royal 720 LUTDL er også blandt de nye modeller. Jeg sidder i den her store Kabe Royal. Og ved du hvad, det er faktisk som at sidde derhjemme i stuen. Jeg sidder i en vinkelsidegruppe. Jeg har en skænk, hvor mit store fjernsyn kan stå. Ja, det er som derhjemme. Køkkenet i Royal 720 ULTDL er lidt specielt. Det er et vinkelkøkken, der er masser af plads, både på bordet og i de mange skuffer og skabe. Også her er der nyt blandingsbatteri, vask med laminatafdækning, samt den flotte væg af plexiglas med indirekte belysning omkring køkkenvinduet. Der er også kommet et stort køleskab, 190 liter. Og der er separat frostboks. Så rigtig meget opbevaringsplads til mad. Udover vinkelsofa og vinkelkøkken er Royal 720 ULTDL indrettet med dobbeltseng, masser af skabe, og så er der et kæmpe badeværelse bagerst i campingvognen. Hvem har brug for hotelværelser, når man har sådan en campingvogn? Med sådan et badeværelse her, med brusekabine og masser af plads. Det er bare rigtig dejligt. Overskabene i Kabe Royal er lidt specielle. Der er nemlig ingen greb til at åbne skabene med. Se lige her. Der er simpelthen hydraulik bygget ind i hængslerne i skabene. Det er bare lækkert. Det var så nogle af Kabes 2011-nyheder. Det er rigtig dejligt at se, at der sker stor udvikling inden for de skandinaviske vogne også.